Hvordan er det til at ryge langt væk, eller skal den falde skråt ned? Den skal falde skråt ned. Du skal ikke have oprydningsarbejde. Jeg vil have hele bamsen på. Klar? Ja. Det kan være det. Den er overhovedet ikke gået nok i stykker. Kig på bagsiden af den. Det er bare indvoldene, der røg ud af den. Så skyd fra den anden side. Så skal du bare skyde fra den anden side. Kan du skyde den fra den anden side af, så? Det er bare her bare gennemhul bamsen, mand. Lige hjertet. Aha, det ser slet ikke ud, som vi har det skal se ud. Skyd den i hovedet, så. Tag den i hovedet. Ej, hovedet skal være relativt urørt. Hvor skal jeg skyde den hen, hvis jeg siger det? Bare skyde den. Eller prøv at få den ud til længere. Ja. Jo længere jeg kan få den, ja. Det er noget mærkeligt, noget der er inde i. Det er jo ikke noget... Der kommer bare til at se lister nu på den anden side. Jamen, bare gør det. Prøv det. Okay. Fyr lidt højere op. Okay? Ja. Er I klar, eller hvad? Yes.